Hvordan kan jeg bygge ægte disciplin op i år? Og hvordan taler jeg egentlig på dansk om disciplin? Og dermed hej og velkommen til vores dansk podcast. Dejligt, at du lytter med i dag. Hej også fra mig. I denne podcast lærer du dansk gennem ægte samtaler, sådan som folk taler til hverdag. I dag har vi et emne, som berører mange mennesker. Ikke kun når man lærer sprog. Præcis. I dag taler vi om, hvordan man bygger ægte disciplin op, og endnu vigtigere, hvordan man bevarer den. Men Mikkel, hvad betyder disciplin egentlig? Godt spørgsmål. Mange tænker ved ordet disciplin på pres eller strenge regler. På dansk betyder disciplin dog ikke at være hård mod sig selv. Disciplin betyder at gøre små ting jævnligt, selv når du ikke har lyst. Ikke perfekt, men ærligt. Man kan sige, du fortsætter, fordi det gavner dig på lang sigt, og netop det kan man lære. Senere i denne episode får vi besøg af en ekspert i disciplin. Han forklarer helt konkret, hvordan man forbliver disciplineret, når man lærer dansk, selv når motivationen mangler. Bliv derfor hængende, hvis du vil vide, hvordan du kan lære dansk regelmæssigt uden at presse dig. Mikkel, jeg vil gerne spørge dig om noget. Hvad tror du afgør, om man virkelig når sine mål? Godt spørgsmål. For mig er svaret disciplin. Den hjælper os med at fortsætte, også på dage uden lyst. Det lyder logisk. Og helt ærligt passer det godt på mig lige nu. Hvorfor? Jeg mærker, at jeg mangler lidt disciplin lige nu. Jeg har sat mig ting for, men jeg fører dem ikke rigtig ud i livet. Det kender mange. Hvad er særligt svært for dig lige nu? For eksempel motion. Jeg vil bevæge mig mere, men på de træningsdage ender jeg om aftenen i sofaen og ser serier. Det lyder meget velkendt. Jeg siger ofte til mig selv, jeg starter i morgen, men den morgen kommer aldrig. Det jeg starter i morgen, kender vi alle. Netop derfor taler vi om disciplin i dag. Ja, for uden disciplin udskyder vi ting og mister vores mål af syne. Så lad os starte med det første vigtige punkt. Ja, lad os tage det første tip. Start i det små. Præcis. Små skridt er ofte mere virksomme end store planer. Men hvorfor er det sådan? Store mål lyder jo ellers motiverende. I starten ja. Men store mål kræver meget energi og disciplin lige fra begyndelsen. Vent lige, Mikkel. Jeg tror, mange lyttere spørger sig nu, hvad mener du præcist med energi og disciplin? Hvad betyder de ord egentlig her? Godt spørgsmål. Med energi mener jeg din styrke og opmærksomhed, altså hvor vågen og fokuseret du føler dig. Disciplin betyder at gøre det alligevel, selv når energien er lav. For eksempel at lære dansk, selvom du er træt. Begge ting arbejder sammen, men disciplin hjælper dig især på svære dage. Netop det er problemet. Den energi er ofte kun kort hos mig, og så forsvinder den igen. Ja. Og det skyldes ofte, at man i starten påtager sig alt for meget. Det er sandt. Motivationen er altid der i starten. Den følelse af, nu ændrer jeg alt. Præcis. Motivation føles godt, men den holder sjældent længe. Hos mig forsvinder den ofte efter få dage. Det er normalt. Motivation er som et startskud, men ikke en motor til hverdagen. Og så er det kun målene, der er tilbage. Præcis. Mål er det, man gerne vil opnå, for eksempel at blive mere fat eller tale bedre dansk. Men mål alene hjælper mig ikke rigtig videre. Fordi et mål ikke fortæller, hvad du skal gøre i dag. Ja, jeg ved, hvad jeg vil, men ikke, hvordan jeg skal holde fast. Lige kan her, der kommer disciplin ind i billedet. Disciplin lyder altid lidt strengt for mig. Det tænker mange. Men disciplin betyder ikke at tvinge sig selv. Men hvad så? Disciplin betyder at gøre det alligevel, selv når lysten mangler. Lyst er den følelse af, jeg har virkelig lyst lige nu,
Præcis. Og den lyst er ikke der hver dag. Hos mig ret sjældent. Derfor kan man ikke kun stole på lysten. Så jeg har brug for noget, der virker også, når jeg ikke har lyst. Præcis. Det er små vaner. Vaner er ting, man gør, uden at tænke så meget over det. Rigtigt. Og jo mindre de er, jo lettere bliver de en del af hverdagen. Det forklarer jeg, hvorfor mine store mål ofte fejler. Fordi de kræver for meget på én gang. For eksempel en time motion hver dag, eller gøre alt perfekt. Det er et stort mål med meget pres. Og det pres fjerner lysten helt. Præcis. Så bliver alt svært. Til sidst der stopper jeg, selvom jeg egentlig var motiveret. Derfor er det ofte bedre at gøre målet mindre. Ikke mindre vigtigt, men mere realistisk. Præcis. Et mål, der passer til hverdagen. For eksempel kun 5 minutters bevægelse. Ja, 5 minutter er overskueligt. Mit hoved tænker ikke straks, det klarer jeg ikke aldrig. Men snarere, okay, det kan jeg. Og når jeg gør det, føler jeg mig godt tilpas. Den følelse hjælper dig til at gøre det igen. Så opstår disciplin ikke af tvang, men af gentagelse. Præcis. Først kommer vanen, så kommer fremskridtet. Fremskridt betyder så ikke straks store forandringer. Men mange små skridt, som samler sig. Det lyder langt mere realistisk end mine tidligere mål. Og på lang sigt er det også meget mere stabilt. Altså motivation til start, mål til retning og disciplin til hverdagen. Sådan kan man sige det. Selvom det lyder lidt, mærker man over tid, at det samler sig. Præcis. 5 minutter hver dag giver mere end at gøre meget én gang og stoppe. Det oplever jeg også, når jeg lærer sprog. Absolut. I stedet for at love en time hver dag, er det nok at starte småt. For eksempel læse kort eller lytte et par minutter. Eller lære et nyt ord og bruge det bevidst én gang. Det føles meget mere afslappet. Og netop derfor holder man lettere fast. Det er altså vigtigere at gøre noget regelmæssigt, end at gøre det længe i ét stræk. Ja, disciplin kommer ikke af store kraftpræstationer, men af gentagelse. Derfor bliver små vaner med tiden helt normale. Præcis. De bliver bare en del af hverdagen. Og så føles disciplin heller ikke som tvang længere. Rigtigt. Og dermed når vi til næste vigtige punkt. Okay, fortæl. Det andet tip er, kig ikke kun på dine mål, men på dine systemer. Hvad mener du med systemer? Et mål er for eksempel, jeg vil være mere fedt. Det har jeg også sagt til mig selv mange gange. Et system er det, du gør hver dag for det. Altså de små skridt i hverdagen. Præcis. For eksempel en kort gåtur hver dag eller et fast tidspunkt til bevægelse. Jeg har tit store mål, men ingen klar plan. Sådan har mange det. Mål uden system er svært at holde. En gang sagde jeg, at jeg ville ændre meget hurtigt. Og hvordan gik det? I starten godt, men så blev jeg skuffet, fordi resultaterne ikke kom med det samme. Her hjælper systemer. De gør, at du bliver ved, selv når du endnu ikke ser resultater. Så det handler mindre om slutresultatet og mere om vejen. Præcis. Når systemet er godt, kommer resultaterne af sig selv. Det føles meget mere roligt. Og netop det hjælper dig med at forblive disciplineret uden konstant pres. Okay, jeg tror, jeg forstår systemerne bedre. Det handler altså ikke om at være super motiveret hver dag. Præcis. Motivation kommer og går. Et godt system bliver. Men helt ærligt har jeg alligevel nogle gange tvivl. Det er normalt. Hvilke tvivl mener du? For eksempel, hvis jeg kun fokuserer på små skridt, tager alting så ikke meget lang tid. Jo, det tager det længere tid. Men det holder også længere. Det er et godt punkt. Store forandringer, der kommer hurtigt, forsvinder ofte også hurtigt. Og Det er sandt. Det har jeg oplevet flere gange. små skridt er måske langsommere, men de er stabile. Og det er nok bedre, hvis man virkelig vil ændre noget. Præcis.
Disciplin er ikke en sprint, men mere en rolig vandring. Før vi går videre med næste tip, er jeg ærligt talt spændt på, hvad Alex siger senere. Ja, det er jeg også. Han arbejder meget med folk, der lærer sprog og kender netop disse problemer med motivation og disciplin. Især hvordan man holder fast i sproglæring, også efter et par uger. Præcis. Så bliv endelig med helt til slutningen. Og mens du lytter, vil vi gerne spørge dig om noget. Hvad er dit mål lige nu? Vil du forstå dansk bedre, tale mere flydende eller bare lære regelmæssigt? Skriv det gerne i kommentaren. Det hjælper ikke kun os, men også andre lærerne. Og hvis du kan lide denne episode, så giv gerne et like. Så ved vi, at samtalerne hjælper dig, og vi kan lave flere. Nu går vi videre med det næste tip. Præcis. Det næste punkt bygger direkte videre på det. Okay, du sagde, at man skal gøre vaner attraktive. Ja, det er meget vigtigt. Jeg forstår ideen, men nogle gange så tænker jeg, læring behøver vel ikke altid være sjov. Det har du ret i. Ikke hvert øjeblik behøver at være sjovt, Det beroliger mig lidt. men det skal heller ikke føles som en straf. Ja, det kender jeg. Hvis noget virker for svært, skubber jeg det væk. Netop derfor hjælper det at koble læring med noget behageligt. For eksempel musik eller en serie. Præcis. Eller en lille pause bagefter, som du glæder dig til. Altså, vær venlig mod sig selv. Ja. Venlighed er ofte mere effektiv end pres. Og hvad hvis det er en dag, hvor intet virker? Så accepterer du det og fortsætter næste dag. Uden dårlig samvittighed, Præcis. Disciplin betyder ikke at være perfekt. men at starte igen. Lige præcis. Det føles muligt. Og det er netop pointen. Hvem skulle tro, at disciplin nogle gange også handler om snacks og tv? Præcis. Disciplin behøver ikke være kedeligt. Det beroliger mig lidt. Og det bringer os til det næste vigtige punkt. Indret dine omgivelser, så de hjælper dig. Mener du stedet, hvor jeg lærer eller arbejder? Ja, dine omgivelser kan støtte din disciplin eller gøre den sværere. Det er sandt. Hvis mit skrivebord er rodet, eller der ligger snacks overalt, bliver jeg hurtigt distraheret. Præcis. Så er det meget lettere at give efter og lave noget andet. Så er mine omgivelser altså nogle gange problemet. Ofte ja. Derfor er jeg begyndt at ændre små ting. For eksempel, Jeg lægger mit træningstøj frem om aftenen. Så ser jeg det straks om morgenen. det minder dig om at dyrke sport. Præcis. Og jeg lægger ikke snacks lige ved siden af min arbejdsplads. Det lyder logisk. Målet er at gøre gode valg lettere og udsættelse sværere. Og det virker også, når man lærer dansk. Helt sikkert. Hvis dine læringsmaterialer er synlige, bruger du dem oftere. Altså for eksempel en bog på bordet eller en app på telefonens startskærm. Præcis. Det man ser, bruger man oftere. Og det man ikke ser, glemmer man hurtigt. Rigtigt. Også menneskene omkring dig spiller en rolle. Hvordan det? Når folk støtter dig, holder du lettere fast. Men hvis venner hele tiden distraherer, bliver det sværere. Det er rigtigt. Derfor hjælper det at have mindst én person, der kender dine mål. Okay, det giver mening. Og nu kommer vi til endnu et vigtigt punkt. Energi og viljestyrke. Ja. Om aftenen er min viljestyrke ofte helt væk, Sådan har mange det. Viljestyrke er som en muskel. så den bliver træt, når man bruger den for meget. Præcis. Derfor bør du gøre vigtige ting, mens du stadig har energi. Altså hellere om morgenen eller tidligt på dagen. Ja. Hvis du der lærer dansk eller træner, kræver det mindre disciplin. Om aftenen er det meget sværere for mig. Det er helt normalt. Og hvad med beslutninger? Jeg føler, at jeg træffer beslutninger hele dagen. Netop derfor er det godt at automatisere beslutninger. Hvad mener du med det? Netop derfor så er det godt at automatisere beslutninger.
At automatisere betyder, at du ikke skal tænke nyt hver dag om, hvad du vil gøre. Hvis du hver dag skal beslutte, hvornår du lærer, eller om du lærer, bruger det meget energi. Den energi mangler du senere. Hvis du derimod siger, jeg lærer hver dag 5 minutter dansk efter morgenmaden, er valget allerede taget. Du behøver ikke overveje det, du gør det bare. Det hjælper især på stressede dage. Automatiseret valg gør disciplinen lettere, fordi de kræver mindre kraft. Ja, det giver virkelig mening for mig. Jeg beslutter hver dag på ny, om jeg gør noget eller ej, og netop det gør det så svært. Hvis jeg i stedet sætter et fast tidspunkt, for eksempel hver morgen efter kaffen 5 minutter dansk, skal jeg ikke tænke mere. Så er det bare en del af min dag. Jeg mærker, at det giver mig sikkerhed. Også på dage, hvor jeg er træt, ved jeg, nu er det kort tid dansk. Det føles mindre anstrengende og mere realistisk i min hverdag. Præcis. Så tænker du ikke mere, at du gør det bare. Det lyder meget hjælpsomt. Et andet punkt er støtte fra andre. Mener du noget som ansvar? Ja. Hvis nogen ved tage, hvad du vil, holder du lettere fast. Det kender jeg. Hvis nogen spørger til det, så gør jeg det oftere. Præcis. Det gælder for sport såvel som for dansk. Altså for eksempel en læringsmakker eller en gruppe. Ja. Uden pres, bare med støtte. Det føles bedre end at gøre alting alene. Og netop det hjælper med at blive ved. Okay, det var mange gode tips. Og nu kommer det øjeblik, vi alle har ventet på. Vores ekspert på området er på besøg i dag. Hej Alex. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Mit navn er Alex. I mange år har jeg arbejdet med mennesker om disciplin, vaner og motivation. Jeg hjælper især folk, der lærer et nyt sprog og tit kæmper med at holde fast. Det samme ser jeg i sport og i resten af hverdagen. Hvorfor sker det efter din mening? Det passer virkelig på mig. For eksempel når jeg lærer dansk. I starten er jeg meget motiveret. Jeg beslutter at lære hver dag, måske 3 div eller 4 minutter. De første dage, der går det også fint. Men så kommer en stresset dag. Jeg er træt, og jeg springer over en gang. Bagefter tænker jeg straks, nu har jeg ødelagt det. Så stopper jeg ofte helt. Det er et meget typisk mønster. Vigtigt, det betyder ikke, at du er udisciplineret. Men for mig føles det sådan. Jeg tænker, andre klarer det, kun ikke mig. Mange af mine klienter siger præcis det samme. Problemet er ikke dig som person, men måden du forstår disciplin på. Du har koblet disciplin og perfektion sammen. Ja, netop. Enten alt eller intet. Og det virker sjældent. Disciplin betyder ikke, at man aldrig holder pause eller aldrig har en dårlig dag. Disciplin betyder at starte igen efter en pause. Så er en dag uden læring altså ikke et problem? Nej. Problemet er ikke den ene dag, men hvordan du reagerer. Mange tænker, nu er det ligegyldigt. Som ekspert ser jeg igen og igen, at succesfulde mennesker ikke er perfekte. De er fleksible. Det fjerner meget pres. Præcis. Et andet punkt er længden. 3 div eller 4 minutter er for mange for de fleste, især efter en lang dag. Det mærker jeg. Om aftenen har jeg ofte ingen energi tilbage. Derfor anbefaler jeg små enheder, når man lærer sprog. For eksempel 5 eller 10 minutter. Det er kort nok til også at klare det på trætte dage. Og det er virkelig nok? Ja. Man lærer sprog gennem regelmæssighed. 5 minutter hver dag er bedre for hjernen end en lang session om ugen. Det lyder meget mere realistisk for min hverdag. Præcis. Og endnu noget vigtigt. Ros dig selv for små skridt. Mange ser kun, hvad de ikke har nået. Det gør jeg også tit. Men hvis du siger, i dag har jeg alligevel lært 5 minutter, styrker du din disciplin. Det er ikke et track, det er træning for din hjerne. Så man kan altså virkelig lære disciplin? Helt sikkert.
Disciplin er ikke et karaktertræk. Den opstår gennem små valg hver dag. Et vigtigt ord her er momentum. Momentum betyder, at noget bliver ved at bevæge sig. Små skridt, som du tager regelmæssigt, giver følelsen af, jeg er allerede i gang, så lad være med at stå stille. Præcis. Jeg ser hos mange klienter, at de hurtigt føler sig overvældede. Overvældet betyder, at for mange opgaver er i hovedet på én gang. For eksempel under sproglæring. En person siger til sig selv, jeg skal lære nye ord og forstå grammatik. Jeg skal også høre bedre, tale mere flydende og lave ingen fejl. Alt sammen på én gang. Så bliver hovedet fuldt og ved ikke, hvor det skal starte. I stedet for at lære, går man i stå indeni. Mange tror så, de er dovne eller uden disciplin. Men i virkeligheden er hjernen bare overbelastet. Hvis man gør opgaverne mindre, bliver hovedet roligere igen, og læring bliver mulig. Præcis. Når du føler dig blokeret, er det vigtigste at tage presset af. I stedet for at ville alt på én gang, bør du fokusere på én lille ting. Lær for eksempel kun 5 minutter, eller læs en kort tekst. Det hjælper hjernen med at komme i gang igen. Udsættelse sker ofte ikke på grund af manglende disciplin, men fordi opgaven virker for stor. Hvis du gør den mindre, forsvinder følelsen, og du starter i stedet for at vente. Netop det at starte er det vigtigste skridt mod udsættelse. Og så udsætter man det. Korrekt. Udsættelse er et meget typisk tegn på overvældelse. Man ved ikke, hvad man bør gøre, men man starter ikke. Det kender jeg rigtig godt. Derfor er regelmæssighed så afgørende. Regelmæssigt betyder ikke meget, men ofte. 5 minutter hver dag slår en time 1 gang om ugen. Især når man lærer sprog. Absolut. Sprog lever af gentagelse. Og her kommer et andet vigtigt begreb. Forstærkning. Hvad mener du med det? Forstærkning betyder, at du forbinder en handling med noget positivt. Det kan være med sådan en god følelse, et lille flueben på en liste, eller en tanke som, godt klaret. Det lyder enkelt, men det virker stærkt. Jeg ser det hos mange af mine klienter. Når de begynder at lægge mærke til små skridt, ændrer meget sig. Hjernen forstår så, at denne handling kan betale sig, og man fortsætter. Hvad med motivation? Motivation er ofte starten på alting. Det er følelsen af energi, lyst og nysgerrighed. Man tænker, nu går jeg i gang. Problemet er, at motivation ikke er stabil. Den afhænger af humør, søvn, stress og meget mere. Derfor forsvinder den hurtigt, og det er normalt. Mange tror så, at noget er galt med dem, men det passer ikke. Motivation er ikke en fast tilstand. Den kommer og går. Derfor må disciplin ikke kun afhænge af motivation. Systemer, vaner og små skridt bærer dig også, når motivationen mangler. Og disciplin starter, når motivationen er væk. Præcis. Disciplin er det, der bliver, når lysten mangler. Her hjælper ansvar. Ansvar over for sig selv eller andre. Begge dele. Ansvar betyder, at du står ved din plan. For eksempel, når du siger til nogen, jeg lærer dansk hver dag. Bare det ændrer allerede din adfærd. Fordi man bliver taget alvorligt. Præcis. Og et sidste meget vigtigt punkt er viljestyrke. Viljestyrke er begrænset. Derfor er det så vigtigt at automatisere ting. Altså at gøre det til en vane. Præcis. Når noget kører automatisk, bruger du næsten ingen viljestyrke. Du gør det bare. Det er ægte bæredygtig disciplin. Det gør det hele meget mere realistisk. Præcis. Disciplin er ikke et talent eller et karaktertræk. Det er et system af små valg, du tager hver dag. Mange tak, Alex. Det var meget værdifuldt. Ja, det har gjort mange ting klarere for mig. Det var så lidt. Husk, især når man lærer sprog, handler det ikke om perfektion, men om at blive ved. Så nærmer vi os langsomt afslutningen.
Husk, små vaner, gode systemer og et støttende miljø gør disciplin lettere. Og vær venlige mod jer selv. Gode vaner må gerne føles gode. Præcis. Gode vaner må føles rare. Disciplin skal hjælpe jer, ikke presse jer. Når jeg samler det i dag, der tager jeg især 3 ting med. Hvilke? For det første, disciplin har intet med perfektion at gøre. Det handler ikke om at gøre alt rigtigt hver dag. Det handler om at vende tilbage igen og igen. Præcis. For det andet, små skridt er ikke svaghed, men klogskab. Små skridt, som sker regelmæssigt, ændrer mest. Og for det tredje, disciplin er ikke noget særligt eller kun for bestemte mennesker. Det er noget, man kan lære. Skridt for skridt i eget tempo. Og netop derfor vil vi give Alicia noget med til sidst. En lille udfordring til næste uge, Ikke stor, ikke svær. men en, der virkelig er mulig. Vores udfordring til jer: gennemfør hver dag en lille ting. Uanset hvad det er, Det kan være 5 minutters dansk, eller en kort gåtur. eller et par minutters læsning. Og Det vigtige er, I vælger det bevidst og gør det. også på dage, hvor I ikke har meget lyst. Ikke perfekt, ikke længe, bare ærligt. Og hvis I misser en dag, er det intet problem. Så fortsætter I næste dag. Det er netop disciplin. Hvis I vil, så skriv i kommentarerne, hvad jeres lille ting er. Det hjælper jer selv, og måske også andre. Og vi læser kommentarerne med glæde. Vi er også meget nysgerrige. Hvad vil I gerne se eller høre næste gang? Mere om motivation. Mere om at lære dansk i hverdagen. Eller andre emner, det optager jeg lige nu. Skriv det endelig til os. Okay, hvis I kunne ikke lide denne episode, så giv gerne et like. Så ved vi, at disse samtaler hjælper jer. Og vi kan lave flere af dem. Husk, disciplin betyder ikke at være hård mod jer selv. Men at tage jer selv alvorligt. Jeres tid, jeres energi og jeres mål. Små skridt tæller. Hver dag tæller. Tak fordi I var med i dag og tog jer tid. Vi glæder os, hvis I lytter med næste gang. Indtil da, vær venlige mod jer selv. Og gennemfør jeres ene lille ting. Hej hej og på gensyn. Vi ses næste gang.